vi kunne ikke blive enige om, hvad for en challenge vi skulle lave, så Vi laver begge to. ja. Det stinker kanelprodukt. Sjovt, det er kanel. Okay. Kom der ud. Skal den være helt fyldt? Yep. Ej, hvor ulækkert. Din tur. Okay. Jeg venter til du. Klar. Okay, jeg skal lige have mit hosteanfald over, så inden jeg tager det her af det så. Okay. Lidt sådan der. Okay, jeg vil lige have lidt mere sådan der. Okay, det bliver sjovt. Okay, det er rigeligt. Jeg prøver at sætte mig ud. Okay, vi har en skefuld Kanel, begge to. Okay. Jeg skal lige have den her med nu. Okay, så er det fra i gang. Okay. 1, 2, 3, nu. Så er vi med.